Puha, sikkert nogle vilde reaktioner har været på de der billeder, som jeg tog i går af Netflix-presseskydningen der. Især med Henrik Holm. Lige så snart jeg smed noget op på min story, så gik det bare viralt, altså. Boom. Men i dag skal vi altså ud og fotografere en rapper, der hedder Felix De Luca. Everybody wanna be number one. First week, where you get the numbers from? I was gonna wait till the summer's done, but now I'm like, fuck it, here's another one. Også en, jeg kender fra way back, fra dengang jeg fotograferede i byen billeder. Jeg har fundet en ret fedt forladt sted at fotografere en artist derude i. Det er også noget, jeg synes, vi mangler herhjemme, for eksempel. Det er meget det, der bliver skudt herhjemme, meget med lys, det er meget stylet. Men som I allerede ved, jeg kan bare godt lide at fotografere on the go, og så bare se, hvad der sker ud af tingene. Og som altid, så skyder jeg for det meste bare alene, uden nogle stylister, makeup artist, lysmand, og jeg retusherer mine egne billeder også. Men det her projekt har jeg gået og tænkt på i rigtig lang tid, så det er bare perfekt, at Felix har lyst til at fotografere med mig. Så det er jo bare det, vi gør i dag. Men først skal jeg lige hente ham, så han bor på Nørrebro også. Så lad os komme afsted. Det her er så et af de billeder, jeg tog i går. Lad mig lige slukke for det her musik. Med Henrik Holm fra Skam. Og det her billede er så, hvad jeg har lagt ud i dag. Og et billede med Linnea. Super smuk. Madame Lady. Tjek lige det her. Det billede har jeg taget. Så går vi lige ind på hashtagget. Og der. Henrik Holm. Der. Hashtag. Boom. Der er et billede. Der er flere af mine her. Alle portrætterne der, kan I se, det er mine. Og så går vi lidt længere ned. Der er også lige et billede her, hvor jeg er lige her. Jeg tror, Skam-fans er nok nogle af de bedste fans, der findes på jorden. De er godt nok vilde og virkelig på pletten. Mere her og der. Her er dem endnu en gang. Og mit billede igen herover. Mig der, mig der, mig her og mig. Det er over det hele, mand. Og det kunne blive ved. Her går det hele mok. Det er så okay vildt. Jeg har også lige smidt ham på min Tumblr, som er virkelig sjældent, jeg bruger, men lige til det her billede med de her to her, der tænker jeg, det vil være en god idé, fordi det vil være så nemt for fansene at dele billederne, og så samtidig få billedet i god kvalitet. Det er 38 delinger, sådan cirka. Jeg tror også, der er nogle likes imellem, så. Men altså, det popper op nu, når på 43. Ikke? Det er da skam. Jeg bliver sgu nok nødt til at starte på den der serie. Jeg havde jo kun et par minutter med Henrik, som I nok også så i går. Men altså, det går mok. Hvad så, bro? Skal du? Frisk? Yes. Oh, shit on cam, eller hvad? Bare gør det. Er du klar? Synes jeg da? Jeg håber, det er i orden, jeg filmer dig til min vlog. Det er din ting. Fedt. Alright, så er han her, Felix De Luca. Godmorgen. Det er faktisk første gang, vi skal skyde sammen, og jeg har kendt Felix i, jeg ved ikke, hvor mange år? 8-10 år? Nå, jeg bruger minut i hvert fald, ja. Sådan noget der alene. Men vi tager ud og skyder nu her. Så jeg slukker, nu skal jeg køre. Der ligger nogle gange nogle helt ovenpå og sover. Ja. Location wise. Ja, pas på, at du ikke træder eller andet søm eller sådan. Det var ret nice. Lad os prøve at gå herover. Der er nemlig også den her. Jamen, jeg tænker, vi skal lave noget herinde til at starte med. Ja, klar. Put on your first outfit, yo. Secret location med Felix De Luca. I dag skyder vi også igen uden fake lys. Vi kører fuldt ud naturligt lys. Og så har jeg taget noget røg med også, som vi skal bruge. Forhåbentlig så kan vi bruge det, uden vi får ballade. Er det ikke det, vi går efter? Det er det, vi går efter. Yeah. Yeah. Nørrebro. Everybody wanna be number one. First week where you get the numbers from. I was gonna wait till the summer done. But now I'm like, fuck it, here's another one. How fuck it, here's another one. How fuck it, here's another one. Let me fall back, get a drummer son. How fuck it, here's another one. And another one. And another one. And another one. Yeah. Boy, better run the blocks boiling. These rappers, they my sons, I'ma spoil them. Show them how it's done with the boy pen. But everybody tryin' make a fortune. Everybody winning. Ain't nobody tryin' make a dollar when a meal make a bad bitch swallow. Believe that. And ain't nobody tryna be a father when you gotta go dig it, baby mama. Believe that. I'm too real, that's my only problem. I'm too real, that's my only problem. Found out I fucked around and gave your girlfriend a clap. Now both of y'all probably got it.
And everybody wanna be number one. Everybody wanna be number one. I was gonna wait till the summer done, but now I'm like, fuck it, here's another one. Ah, fuck it, here's another one. Ah, fuck it, here's another one. Let me fall back, get a drummer song. Ah, fuck it, here's another one. I ain't trying to wait for a check. I ain't trying to wait for a connect. I'm about getting money now, like it's going out of style. And y'all better pay me my respect. I came into this game on some live shit. Clap the mic, got your hand like that's my shit. And I ain't wasting time at no job, ass job. I'm it, now I'm marauding on my tribe shit. Har du noget mod lige at gå ud og så gå ind igen? Nej, det kan jeg godt. Jeg skal lige stille nogle spørgsmål. Det var så det shoot. Hvordan synes du, det gik? Det gik godt. Ja. Så dejlig og hyggelig måde at starte dagen ud på. Fedt. I kunne desværre ikke filme så meget, mens vi tog billeder, fordi ja, det er kun også to, så det er lidt svært at både at filme og fotografere. Men all in all, jeg synes, det gik rigtig godt, og især med den sidste del af det. Men jeg synes, I synes, billederne er rigtig fede. Jeg er i hvert fald rigtig glad for dem. Jeg ved ikke med dig. Jeg glæder mig til at se dem. Fedt. Jeg skal lige droppe Felix af, og så skal jeg ind til Reset og lave noget unboxing til deres YouTube. Og så tror jeg, det er det for i dag, og så skal jeg bare hjem og sidde og redigere billeder. Swap, heldig, heldig. Heldig, heldig. Vil du sige noget til folk? Der er ikke så meget at sige det. Jeg må lige få øjne og sådan noget. Tjek det ud. Det er stadigvæk tidligt. Det er stadigvæk tidligt for Felix. I min bog er det stadig lidt tidligt. Vi prøver at lave op på alt det der. Yes. Men jeg linker til Felix, hans YouTube-kanal og hans... har du med SoundCloud eller sådan noget? Ja, alt det der. Han sender mig alle linksene, og så... Find mig på internettet. Yes. Find ham på internettet, eller så er det nede i description. Tjek det ud, det er mega nice. En af de bedste engelsktalende rapper her i Danmark. Vi taler også dansk omkring, hvor det dog. Jo! Warranty. Ja. Yeah. We'll cover it. So, okay, cool. Yeah. What's up, Philip? Jo. Jo. Så, anden assignment for i dag er at lave noget hurtigt unboxing med de nye Human Race, der bliver udgivet her på lørdag. Jeg ved ikke, om den her video er ude før eller efter, nok højst sandsynligt efter. Så jeg håber, I fik koppet jer et par. Philip er svensker, så han prøver at tale lidt dansk-agtigt, så jeg skal forstå, hvad han siger, for jeg er elendig til svensk. Men Philip is the man. Han er manden bag alle videoer på Reese Store, YouTube, også, altså faktisk alle medier, også alle billederne og sådan noget. Så det er svenske Philip og danske Philip, som ikke er her lige nu. Men vi vil gøre os klar til... Disse sko, Human Race, der kommer 4 colorways. Yeah. Woo! Woohoo! Min favorite colorway. Woo! Det lugter lidt herinde, boys.